Så er vi i gang. Ja. Nej, det er meget sjovt. Om 2 år så ligger der hjemløse med og sover. Ja. Kører det en? Nej, det kører ikke helt. Det kører ikke Det har vi jo engang gjort. Nej, men en af dem, det har vi jo prøvet, hvor det ikke gjorde. Og hvad skal det gøre? Ej, det gør den. Ej, det er sådan næsten helt... Og den anden side. Men det er alligevel vildt, ikke? At det er bare gravet. Det bliver stærkt. Hvad stopper det så næste gang? Ja, hvad fanden bliver det? Hvad bliver den næste station? Mozart. Mozarts plads. Vi skal helt ind til det. Mozarts plads, det er den, jeg siger stadigvæk tilbage. Sikkert for det, det vil helt sygt. Så kan vi gå med i skat, så er vi hjemme i vores plads. Det er ikke ligesom Nørreport eller sådan noget, vel? Altså, det er jo, der er ikke så mange mennesker, men det er